action. Ah, det kan vi godt gøre bedre. Jeg lige kommer ind ad døren. Jeg har været Lidl igen. 191 kroner. Det er fordi jeg har problemer med min vejrtrækning. Action. Det er ikke, jeg råber ikke så højt mere, fordi jeg har problemer med min stemme og min vejrtrækning og overvægt. Det er ikke coronavirus, men jeg har jo også været syg halsbetændelse og influenza nogle uger siden, 14 dage. Yes, men lad os lige få alt noget af det tøj af her. Og min næse rykker også. Det gør den altså hele året. Det er min allergi og hørefeber. Ja. Men det er rigtig godt. Jeg kommer afsted til Lidl igen. Og købe for 191 kroner. Og det var lige kigge på, jeg skal lige, skulle nok lige have ventet 5 minutter, men det kan jeg ikke, fordi jeg har frostvarer i min taske. Jeg købte kødboller og pizza, det skal i ovnen med det, nej, i fryseren med det samme, og købte en is. Det kan jeg ikke bare vente 10 minutter. Og min lejlighed er så varm, så er det jo tøjet op. Yes, lige har mit læsebriller på. Og pus læs. Men det er anden gang, jeg har været afsted nu. Det er super godt. Og jeg har stort set mad frem til, at min YouTube-penge kommer. YouTube-penge kommer helt i slutningen af måneden, så jeg har så mad til næsten hele måneden. Ja, det havde jeg. Hvis jeg ikke købte mere, så havde jeg. Jeg har rundt på at spørge nok. Nej, jeg købte de dejlige meatlover pizza, jeg godt kan lide. Alfredo Delicious meatlover, det er ikke noget reklame. For det. Lad os få den lige i min bruser. Men hvis vi så ser lige at starte med at lægge ned, vi har nogle rugbrød. Jeg har også et par pose kødboller, så 39 kroner. Jeg bruger til min bouillonsuppe, det er perfekt. Et helt kilo. Skulle ikke have en mere, nu lige se på. Jeg købte 96 kroner, skal jeg ikke have nu. Lad os lægge det ned her. Jeg købte to smør mere til 15 kroner. Købte jeg fire pakker rugbrød til 7,5 stykker. Det koster 11-12 kroner. Online, så det er jo billigere. Jeg går ned og henter selv. Nej, lad os lige få det rugbrød ned her. Det skal selvfølgelig ned i, det skal ned i bunden her. Jeg har lagt en pakke ned her. Rugbrød. Så der er kommet 5 pakker rugbrød ned i fryseren i dag. Så jeg har i hvert fald rugbrød til resten. Der er så 4, 5, 6, 7, 8. Der er 10 pakker rugbrød her. Altså en pakke rugbrød hver tredje dag. Det er jo 30. Lad os få den her pizzaovn. Jo mange også kødboller der. Bare lægge der lige nu. Yes. Men jeg skal ikke købe min fryspose, som jeg bruger hele tiden. Jeg putter alting. Alle mine madvarer kommer i frysposen. Når jeg åbner en pakke ost eller et eller andet, laver på støj. Så det skal jeg have hele tiden. Men nu er der til resten, hvor jeg bruger 100 på en måned. Og der er et helt bondebrød her. Og der er også et stort franskbrød. Og franskbrød nok til 2 dage her. Bondebrød og rugbrød, og så 10 rugbrød i fryser.
simpelthen et par kødboller her. Lad os få det i fryseren her. Der er bouillonsuppe. Jeg har lige kød- og mælboller på 30 kroner. Med en ren kødbolle og 9 kroner mere, så skal selvfølgelig have det. Så det er mega godt. Og jeg har simpelthen købt 2 kilo friske. 2 kilo friske agurker. Nej, gulerødder. Men Lidl har selvfølgelig sådan noget billigt blandet saft. Det koster så 7,95. Jeg tror så, de koster 8,95 online, eller også 8. Men det har de. Så må de prøve den her. Der er sådan 1-10. Så dem skal jeg så også have mange af, hvis jeg skal have til lige måned. Nu har jeg købt 2 til at starte med. Så er der 2 kilo gulerødder. Jeg ved ikke, hvor meget de kostede, 15 kroner eller sådan noget. Yes. Men det har Lidl, de har de billige her. Solbærsaft, sukkerfri endda. Så lad os prøve dem, og dem skal jeg altså have 10 af, eller sådan noget, skal jeg have mange af. Lad os smide de andre gulerødder, lad os få smidt dem ud. Fejler ikke noget, men lad os bare ellers ligge og spise gamle gulerødder, så bliver de også gamle. Der ligger en kartoffel. Jeg ved ikke, hvordan er hoppet, men lad os smide de her ud her. Og så 2 kilo friske gulerødder. Men det kan også bruge til at stege på en i olie. Stege gulerødder. 4-5 gulerødder i noget billig græsolie. Med 2 løg og så oven på ris, så er det jo ganske fint måltid. Og løg har jeg for sidste måned. Jeg har 2 sæt løg. Så udover bouillonsuppe med kødboller, så skal jeg også have lavet det der svitset gulerødder. Med løg på ris. Jeg skulle også lige have købt en ny ketchup. Lad os smide den ud også. Jeg har en ekstra ketchup. Yes. Lad os bare smide ketchup mod her, de gulerødder. Og jeg smider resten af min leverpostej ud også, som har været i fryseren. Det er sådan set det eneste, jeg har smidt ud nu. Det ketchup fejler sikkert ikke noget. Det koster altså kun sure kroner. Yes. Så har jeg købt en hårshampoo på 12 kroner. Yes, jeg skal smide den her ud i min træ. Yes, det skal mit affald. Det skal ikke stå derude i min træ. Det står altså og lugter lidt. Så det må jeg lige vende mig til. Det skal jeg så lige ud. Det kan jeg lave flere dage. Det gjorde jeg jo dengang, jeg var i coronavirus selvisolation, der står mit affald derude en hel uge. Det var kun en gang om ugen, jeg gik ud og tømte mit affald. Det var 3 måneder. Så, men jeg skal også sådan, så småt, jeg skal begynde at købe hårshampoo. Jeg fik købt noget billigt noget online. Sådan nogle til 6-7 kroner, sådan nogle billige discounts. Lad os prøve den der. Og håndsæbe har jeg jo masser af her. Den her købte jeg en ny skraber sidste måned. Den her kan jeg klamre med i september. Men jeg skal også have købt nogle nye blade. Det er sådan noget, skal jeg også bruge. Yes. Lad os lige få sat en dato på de der 2 pakker smør. Det er sådan 31. dag her. Klokken er 12. Så men det er super godt. Jeg har jo sådan set så i hvert fald mad til min YouTube-penge kommer. 31. i 8. Så er 20. Der skal jeg købe sådan nogle etiketter i boghandler. Man kan skrive på min kuglepen. Det her bliver hurtigt væsket af her. Så
Og jeg kører, har jeg tre af de her elektroner her. Ved du hvad, det er altså til langt de store pakker. Det er ikke de små, det er de store pakker her, 350 gram. Yes. Det var det hele, tror jeg. Uha. Så vil jeg bare ligge og puste ud nu og sætte film. Og så skal jeg køre noget Eurotruck senere, men jeg skal lige sådan køre ned og lige slappe af. Og det er den fjerde video, jeg laver nu. Jeg har også glemt at vaske hænder. Jeg får gjort det også. Lad os få min taske på plads her. Men det var så det. Der kommer nok ikke mere video i dag. Jeg skal også bare, der er ikke nogen grund til at lave 7 videoer om dagen. Jeg vil bare spise noget, ingen grund til at begynde at lave min frokost og aftensmad. Jeg skal spise nogle skiver. Nogle skiver franskbrød løbet af dagen her. Men min husleje er jo ikke betalt endnu. Alle de der, mit husleje, lån og alt muligt, er altså ikke betalt endnu. Jeg står på min bankkonto, så kunne godt gå galt endnu i teorien. Jeg kunne godt nå at cykle ned til værtshus. Så bruge 1000 kroner. Jeg tog ind til København, og sådan, det kunne jeg godt. Det skal jeg altså ikke. Hvis jeg havde 7-8.000 måneder, så kunne jeg altså godt. Sådan noget, altså, står jeg jo ikke uden penge til regning og mad og sådan noget. Det er sådan set derfor, jeg ikke drikker alkohol endnu. Jeg drikker skam alkohol og øl og sådan noget. Det gør jeg godt bare ikke lige nu. Det gør jeg for at gøre mit eget liv nemmere. Af oven i det her rode. Med alle mine lån og alt det der, så skal jeg altså ikke til at være fuld og også meget. Yes, det var det. Min pension er kommet. Jeg har været lille 2 gange. Der er kommet 10 pakker rugbrød i fryseren. Og har masser af ost her. Det var så 12 kroner stykket. Og også noget her. Og bouillon-tanninger og sådan noget ting. Jeg kan også lige rykke sådan her. Yes, og rugbrød, pålæg, chokolade og cola og saftevand. Og yes, vi stopper her og giver en god dag også. Og kort.